nothing seems to fit. Those raindrops are falling on my head, they keep falling. So I just did need some talking to the sun. Vand! Hjælp, vand! Du var lige ved at tisse på mig. Hvornår? Lige nu. Det tror jeg altså ikke. Du stod der. Vand! Mit navn er Spedalgas. Nå, ja, et mindre uheld. Uheld? Er du spedalsk? Nej, det er jeg ikke. Urin! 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 Nu gør du det igen! Hvad? Du tisser på mig! Det gør jeg da ikke. Jo! Nu gør du det igen! Det gør jeg da ikke. Hvis ikke du stopper, så får du ikke dit vand igen. Det var min bedste kjortel, det her. Nu kommer jeg til at lugte tis, når jeg skal møde kongesønnen. Kongesønnen? Deres majestæt, modtag disse ydmyge gaver. Nå, den lugt. Ja, det er bare tis. Og myrer. Er du på vej for at møde en kongesøn? Vi er på vej. Dig og mig? Nej, hold dig på afstand. Du er stadig spedalsk. Vil jeg ej? Og nej, ikke dig og mig. Mig og min lærling, Balthasar. Hvor er Balthasar egentlig? Jeg vil da gerne møde en kongesøn. Tror du selv, han vil have noget at gøre med en spedalsk? Jeg er ikke spedalsk. Her i december måned. Nå, men må ikke snart vi får noget sne. Vi skulle gerne have en rigtig dejlig hvid. Løgn! Det må da være en hvid løgn, at vejret er så dejligt udenfor. Jeg har jo ikke haft lejlighed til at lægge mærke til det i dag, for jeg har siddet hele dagen og beskåret dette lille træ. Ja. Det ser jo ikke tosset ud, det her, Tobias. Thomas. Det er noget af et bagkatalog. Det er faktisk ret fornemt. Tusind tak. Så jeg tror egentlig... en straffeattest, Torbjørn. Har du sådan en med? Thomas, men... Så det er bare sådan rent formelt, så skal jeg jo lige se den. Ja, altså... Ja. Tak for det, Tristan. Tom. Timotheus, nu skal du høre her. Jeg synes sådan set, din CV og din ansøgning og alt det der, det ser rigtig godt ud. Men jeg kan ikke ansætte en med en plettet straffeattest. Sådan er firmaets politik. Jeg er ked af det, Torsten. Thomas! Ikke noget. Fortsat god dag, Tove. Hvorfor tager du ikke bare ud og leder efter ham, Balthasar? Det kunne jeg da også sagtens, men han har godt af lige at være ude og være lidt på egen hånd. Er det den der, I følger efter? Ja. Er der guld for enden af den? Nej, der er ikke guld for enden af den, men vi har guld med til det, der er for enden af den. Det er en mageløs stjerne. Ja, jeg ved ikke. Jeg har set bedre. Hvad? Det er det mest fantastiske himmelfænomen, der nogensinde er observeret.
Det kan du sige, men det kan du ikke helt måle sig med stjernen i sandet. Stjernen i sandet? Ja. Ej, prøv. Nu må din spedalskhed simpelthen have sat sig på hjernen. Det passer, altså. Jeg har selv set den. Her i ørkenen. En stjerne i sandet? I ørkenen? Men hvordan? Ej, Kasper, hold op. Du sidder og diskuterer med en selvfornægtende, spedalsk mand, der tisser til højre og venstre. Jeg er altså ikke spedalsk. Begge dine hænder er faldet af. Det kan jo ske. Hvor svært kan det være at huske navnet Thomas? Kan man hedde spedalgas uden at være spedalsk? Hvor er Balthasar henne? Og hvem i alverden er nu det her? Og hvad er det for noget med en stjerne i sandet? Følg med i morgen. Hør nu her, Troubadourix. Tommy Leden, Trandemøller, Tim og Gordon, Toffifee, Tante Tut tog toget til Tisted, Taxa Mike, Tetris, Tintin, Troels Kløvedal, som I kender, Transylvanien, navn med T, Tulle, Christian Tholesen Dahl.